God dag og rigtig hjertelig velkommen til mit navn. Det er Carsten Karma. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fantastisk som min. Vi er tilbage igen med endnu et afsnit. Uh, preview Fact Sheets med hensyn til Farming Simulator 2019 Platinum Edition, hvor at vi har vores 35 køretøjer til klasse, vi skal kigge på i dag. Den her gang er der, kun, desværre kun, to uh, sheets, vi skal kigge på. Den første, vi skal kigge på, det er Class Arion 460-410 uh, okay. Uh, jeg tæller altså den anden vej, så 410-460 Platinum Edition Class Arion Det er en traktor. Det er en traktor. Den koster 75.500 penge. Og den kan arbejde mellem 90 og 140 hestekræfter, Så jeg tænker 410'eren, det er en 90. Hestekræfter og en 460, det er en 140 hestekræfter. Den har en brændstofskapacitet på 190 liter, og den kan køre 40 km i timen. Og man kan få den med øh okay, der er op til flere forskellige former for dæktyper her eller noget, eller hvad står der? Der er tralborg og nok her, og så kan vi køre med øh, så kan vi køre med standard, vi kan køre med øh hjul med vægtige, vi kan køre med brede hjul, vi kan køre med brede hjul og vægt, vi kan have narrow towers eller tynde hjul, vi kan have tynde, øh, tynde baghjul, og vi kan køre med kommunaldæk. Derudover så er der noget med noget design, der er noget standard, og så er der noget panoramik, og så kan den få en frontloader attacher på. Det kan man jo tydeligt se på alle de der billeder der er der over ved siden af, hvor at vi har min, ud som om at det er to af den samme slags, fordi ja. Og der har vi frontloader på, den er ved at hælde roundbales ind i og den og en frontloader der til, der er en FL120C frontloader ting og den koster 500. 1.700 penge på, sådan en der. så kan vi se de nederste billeder. Jeg tænker, der er forskel på, om det er en standard eller om det er en panoramik. Det er, hvis vi kigger på de nederste billeder til venstre nede bunden dernede, så kan vi se, så er der to forskellige former for soltag. Den ene af dem, det må næsten være standard. Det er den, hvor man kan se det, ligesom det hvide på toppen, der hvor det er panoramik, det er sådan der, hvor der er sådan, det ser ud som om, at der er hul i taget. Det må næsten være panoramik forskellen, der er på de to, så der har vi de to forskellige standard- eller designtyper. Og det er jo det er sådan en, en, en lillebror-traktor. Jeg tror, det er, det er den lille, det er den, vi vil kunne finde under small tractors, når vi kommer ind i selve shoppen. Den næste, vi skal kigge på, det er, at vi skal kigge på en traktor, der hedder uh, Action 800-870. til Jeg ved altså ikke, hvorfor det er, at de har sat tallene op i den der rækkefølge, for det giver absolut overhovedet ikke nogen mening, at de har sat den på. Det er igen en traktor, og den koster 184.000 penge. Den har en arbejdskraft på 205-295 hestekræfter, og den kan have 455 liters brændstof med sig. Jeg tænker igen, vi skal lige hoppe tilbage igen til de der hestekræfter, de der 205, det tænker, det er 800 modellen og 870'eren kan nok have 295 hestekræfter. Derudover så kan man have Trelleborg med Michelin, og man kan have Mitras dæk på den. Derudover så fås den med forskellige øh, dæktyper. Den fås med standard, den fås med hjul med vægt i, den fås med brede hjul, den fås med brede hjul med overvægt, og den fås med øh, bag twin wheels, og så fås den bare med twin wheels general overall. Derudover så er der et par, øh, så kan jeg se så er der, det passer måske faktisk ikke at vi kun skulle kigge på to, vi skulle faktisk kigge på fire forskellige, fordi der var en frontloader til vores og ved den anden. Og herover der har vi en klass eller Quadrat 5300 FC, og det er en square baler. Den koster 153.500. Den kræver 230 hestekræfter at blive drevet af, og den arbejder med 20 km i timen. Den laver bales i 4.000 liters, og det er sjovt nok square bales, når nu at den er, den og den kan tage både græs og hø og stå og den kan få smidt trælber og misselinddæk på. Det er godt nok en ordentlig fætter af en øh, baler, man får fingrene i der. Men de er vel så store, det tænker jeg, de er. Øh, og det er fint nok. Det ser ud som, øh, altså, som om, at der er lidt flere billeder af selve øh, square bailer, den der er af selve traktoren. Så der er både collector, der er bagved øh, hooks, som man skal huske at få ud, og der er pto pipe som der skal proppes på. Så hvis man køber med manual attach, så skal man have det lige huske at hoppe ud og så trykke til. Der er sikkert også noget strøm overførselsstrøm, der skal testes til og alt muligt andet. Men det der er der nogle ret fede billeder, der er af den, af den, af den jeg vil lige vil sige, Det er det jo selvfølgelig Det er jo selvfølgelig en square baler. Så to traktor og en square baler og en frontloader. Så jeg tænker sådan set, at det, det, det er jo sådan set meget godt. Det, her, det er faktisk shit nummer... Øh, det må jo næsten blive 6 og 7, vi har gang i her i dag og mens at vi andre de lige plikker henover, så kan jeg jo lige så sige, at hvis I rigtig godt kunne lide det afsnit her, selvom det ikke er super langt, så kan jeg jo vise det super, at vil smide videoen her et like. Og hvis, at der nu er, hvis I nu har en kommentar til et eller andet, det er sådan, at der er inde på Farming hjemme, Simulator hjemmeside, der kan man se nogle af alle de der køretøjer, der kommer med undervejs. Der er stadigvæk nogle blanke nogen, hvor der står, øh, kommer senere, eller øh, under udvikling, eller øh, sådan noget øh, hemmelig, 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 hemmelig noget. Nu kender jeg ikke hele klasses øh, produktionsområde, øh, men jeg tænker, at øh, de har forholdsvis mange. Er der nogle ting, som I rigtig godt kunne tænke, at, at, at der kom med fra klæs af, som at, at vi ikke rigtig har fået kigget på nu, fordi nu har vi fået kigget på et par frontloaders og wheelloaders, og vi har fået kigget på noget og hejs, og vi har fået kigget på noget. Øh, når vi får kigget på, på, på to traktorer også, og en, en baler og sådan nogle ting. Så er der noget, I sådan tænker, åh, oh, det kunne bare være mega fedt, hvis at det også kom med forklag. Så kan I skrive det ned her som en kommentar. Jeg skal selvfølgelig nok klikke links til, til deres hjemmeside, øh, både det ene og det andet og sådan nogle ting. Så, sådan så I kan gå ind og finde det derinde. Øh, og hvis I spritter nu her til min kanal, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nyt det her afsnit så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, oppe på, og så på på. Der kommer mange flere factory der kommer meget mere farm simulator her på Carlsen Kammers hjem, eller på, her på min kanal. Så hvis I trykker på abonner-knappen, og når jeg trykker på abonner-knappen, så kommer der frem til, at I skal trykke på en lille klokke. Når I trykker på klokken, så kommer der også en så får I en besked om, eller så bliver den highlightet i, øh, når I logger ind på YouTube, så kan I se, at nu er der kommer en video fra min side af, eller skulle meget gerne komme en video, så kan være i, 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 I en dag. Men der er noget real life stuff, som ligesom gør, at jeg bliver en lille smule forhindret i det. Og så vil jeg sige, at indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Karsten Vi ses til meget mere. Farming Simulator 2019.